har lige haft Henrik Rindom, så det er måske ligesom at få en kold kvark ud i hovedet med mig, fordi Rindom, han er jo virkelig manden, der siger nogle gode ting. Men okay. Sådan der. Ja. Men altså, jeg repræsenterer jo kun en fjerdedel af Danmark, så lidt værdi har jeg jo, må jeg sige, for jeg repræsenterer alle folk, der ryger cannabis i Danmark. Så en minoritet, der er på vej til at blive en majoritet. Så sådan er det. Og jeg kan starte med at sige, at jeg var inde i biografen i går og se en film om, hvordan forbuddet startede i Amerika. Og det var faktisk rigtig interessant. Fordi man hører altid, at det var i 30'erne og Ensling og sådan noget, men det viser, at det var under Nixon i 70'erne. Og noget, der kan interessere folk ude på Christiania, det var, at en masse hippier demonstrerede mod Vietnamkrigen og for peace og alt muligt. Og det blev faktisk indført for, at politiet kunne anholde disse mennesker. Og senere blev det strammet op af Reagan. Og når man læser deres retorik i kongressen, så er det fuldstændig sindssygt at høre på. Ham, der anbefaler det, han siger simpelthen, at cannabis bruges af, så nævner han hele minoriteten. Jøder, bøsser, sorte, kommunister, intellektuelle, kunstnere. Og så kommer man til at tænke på en vis herre i 30'erne, ikke? En vis taptermester. Ja, men sådan er det. Men for at komme tilbage til vores hjemlige forhold her, som vores gode ven Rindom sagde, så har Københavns Kommune jo afvist forslaget om legale cannabisbutikker for anden gang. Regeringen har afvist kommunens forslag om legale cannabisbutikker i København. Rigtig ærgerligt. Jamen, så fik vi det rigtige her til sidst. Det skal være rigtigt jo, det jeg står og siger. Og det synes vi er rigtig ærgerligt, fordi der kom jo en ny regering med Helle Thorning. Men det var åbenbart ikke, hun åbenbart ikke for fri cannabis. Rigtig, rigtig synd. Så vil jeg sige, at nu er der, står der en masse i avisen i dag, som jeg ikke har læst, om fri cannabis, for jeg vil sige, at en ting, jeg synes, Helle Thorning gør godt, det er, at hun lader Pusher Street være i fred. Det har hun i hvert fald gjort indtil videre. Men det kan være, at det er stillhed før stormen. Så sådan er det. Ja. Og hvad skal jeg mere sige? Jamen altså, jeg håber, det går igennem det her. Fordi jeg repræsenterer som stak en stor minoritet. Og vi holdt endnu en gang Marianne Mars her for en måned siden, og vi var mange, mange tusind mennesker. Men tror I, pressen gad skrive om det? Nej, det gjorde de ikke. Jo, det skal tilføjes, at vi var nævnt i Viborg Folkeblad og i Ugespejlet. Så, og politiets hjemmeside. Så tak til dem. Det er jo altid godt at have nogen, man kan regne med, ikke? Sådan er det. Ja, og det var egentlig bare det, jeg ville sige. Og ja, kampen fortsætter i uendelighed. Den bliver ved og ved. Jeg står her for fjerde år, tror jeg, jeg står her, og jeg vil sikkert også stå her næste år igen. Så sådan er det. Og så kan I mærke, hvordan det er at være cannabisryger, for lige om lidt, så bliver alle, der ryger cannabis, anholdt af idiotiet. Så kan I mærke det på egen krop. Så fri cannabis. Skal jeg lige anholdes med det samme. Det var Tuxen, Hampepartiet. Tak fordi I gad lytte på mig. Jeg skal lige sige en sidste ting. Overskrift i Søndagsvisen. Flere hunde bliver syge af has. Det var ligesom Morten Bødskov, da han afviste forslaget om cannabiscaféer. Han sagde, at cannabis er skadeligt, man får klister på hjernen, og man går direkte til hård narkotika. Det er retorikken. Sådan er regeringen i dag. Tak fordi I lyttede på mig. Fri cannabis nu! Pusher Street overgiver sig aldrig. Sådan.